Hello traders. Nu skal vi tale lidt om gap ups og gap downs. Noget som mange kigger efter, og jeg synes vi skal tage det henne på min anden skærm. Ja, denne gap up video tager vi så også lige i freestyle her, og jeg kan se at markedet er stadig åben. Det er derfor at du kan se noget bevægelser ude i højre side på priserne. Men nu skal det handle om gap up, og jeg siger ikke gap up, jeg siger gap up. Og hvad er gap up? Et gap up er det vi ser lige her. Jeg må prøve at se om jeg kan visualisere det. Da vi åbne dag, der havde prisen taget et spring herfra. Det må have været fredags, for vi er mandag dag. Der er den taget et spring herfra og herop. Og det imellem her, det gab, det er simpelthen det man betegner som et gap up. Der kan også være et gap down. Og et gap up kommer så gerne af at der har været en eller anden stor nyhed. Nu ved jeg ikke lige i forhold til American Express her, hvad der gør det. Men jeg ved i hvert fald, i sidste uges tid, der var der sådan lidt corona i priserne. Det gik sådan lidt sidelæns, som jeg også kan se her. Og derfor så, da der kom nyheder om vacciner var på vej, jamen så gav det markedet et skub op generelt i det amerikanske marked, der så har været grønt i dag på grund af nyheden om, at nu kommer der nok snart en vaccine. Så sådan nogle ting kan altså gøre, at der lige pludselig kommer ændringer, og så er der en masse investorer og robotter og hedgefonds og alt muligt, der har tradet her, inden markedet åbnede. Og hvis du ikke ved, hvad før- og eftermarkedet er i det amerikanske marked, så vil jeg anbefale, at du ser den video, jeg har lavet om forskellen på det danske og amerikanske aktiemarked. Normalt så, når der er sådan en gap up, nu kigger jeg på en 5 minutters chart, der vil man normalvis se tit, at gapet bliver det, man kalder fyldt ud i løbet af dagen, og så falder den gerne, og så rammer den ned, og her plejer folk så at lægge deres investering, fordi at de tænker, at den skal op igen. Sådan er der mange, der trader. Og jeg skal også nok lave kursus om strategier omkring det her. Men denne her aktie er faktisk rigtig stærk. Og hvis du har set min video om support og resistance, så vil du lige lægge en streg her og sige, jamen her er der noget support. Og det er, når den laver sådan dobbelt W her nærmest, jamen så er det gerne et tegn på, at prisen skal op. Der er ikke noget, der har fået den til at bryde igennem på dagen. Og rigtig nok, det er der flere, der har taget som et godt tegn, og den er så fortsat opad i løbet af dagen. Der er blevet taget lidt profit selvfølgelig på vej derop. I kan også se her, consolidation, som man kalder det, der er den også lige, men får stadig støtte, og derfor så ser den rigtig stærk ud, og er også fortsat op indtil videre. I vil også kunne se, at her, der har den haft modstand. Mange gange så er det jo, at de første gap op på dagen plejer at være dagens loft, kan man sige. Og så er det sjældent, at den bryder over i løbet af dagen. Men det gør den jo også her. I kan se, det er resistance, der er her. Den bryder godt igennem her, kraftigt. Der bliver taget lidt. Folk er ikke helt sikre. Nogle er nervøse og siger, okay, jeg ved ikke rigtig, hvad der sker, men den fortsætter op og har fin støtte. Så hvis jeg skulle sidde og trade lige nu, jamen, så vil jeg ikke have noget imod at købe penge, eller købe penge, det har jeg aldrig noget med, men altså købe aktier her, fordi den ser sund og rask ud, og vi kan også lige prøve at se, ja, det er ikke længe siden, at den har været heroppe. Vi kan lige prøve at gå ud på en daily chart, se hvad den siger. Ja, der er den også kommet igennem noget modstand. Skal lige se, ja, der er noget modstand her fra tidligere, hvor den har været op, men jeg vil spå, at den kommer til at fortsætte op. Men det er jo ikke noget, jeg kan vide. Men i hvert fald, så det du har her, det er det, man kalder gap up. Og gap up, det er også noget, som daytrader kigger rigtig meget efter. Når man daytrader, så inden markedet åbner, så sidder man og siger, jamen hvad for nogle priser er der gap up på? Fordi gerne så er det fordi, at der er en stor nyhed, og så kan man forestille sig, når markedet åbner, at den vil fortsætte op i løbet af dagen. Og når man har været daytrader noget tid, er man god til at se, jamen, hvilke nyheder er det, der faktisk er noget hold i og laver det her gap up, og hvilke nyheder burde egentlig ikke kunne give det gap up, der er. Man ser også nogle gange aktier, der gapper op, der så falder tilbage, fordi der ikke var så meget hold i den nyhed. Men jo mere man trader, jo mere man er i markedet, bliver man også bedre til at se efter de rigtige gap-ups.
Og der er både tjenester, nyhedstjenester, man kan bruge for at scanne efter nyheder, og jeg skal også, som jeg fortalte før, lave et kursus omkring de forskellige strategier og daytrading. Men det var i hvert fald en hurtig, freestylet forklaring, og jeg håber, du kan bruge den til noget. Tak fordi du kiggede med.